Men en nisse alene, det får man jo ikke så meget ud af. Så jeg vil gå ud og lave ham et juletræ, han kan gå forbi. Starter igen med at have min pensel. Og jeg går over i de præfabrikerede farver og vælger den brune. Så tegner jeg et træs rødder. Og fylder den med spanden. Og ombestemmer mig. Vælger det hele. Trykker på den første her. Går lidt mere over. En lidt mere brunlig farve. Måske hernede i den her retning. Ja. Lidt mørkere end det. Sådan der. Et voilà. Og bare for lige at starte, så skal vi da lige have lidt lys og skygge på. Det bliver skyggen først. Vælger inside. Sådan der. Går ned her. Og laver lige sådan en der. Og sådan en der. Den her, den fordeler over at komme forrest. Sådan der. Det giver det bare lidt ekstra. Så finder vi en lys. Det skal ikke være så svært. Vælger inside mode. Godt. Sådan der. Og fordi jeg har en anden ting med at lave små lyse pletter, så skal den her da også have en. Up. Sådan der. Den synes jeg ikke er lysen gennemsigtig nok. Fint. Så. Ja, jeg beklager, jeg er altså en bærer ikke, når det kommer til det her. Jeg kan blive ved i evighed med at finde den helt rigtige lyssætning og det helt rigtige alt muligt. Godt. Så. Nu er det vist på tide, at vi får noget græn på det her træ. Og det skal jo være en smuk grøn farve. Jeg bruger min lys. Starter på toppen. Med lidt ændringer hister her, så er det vist meget godt. Der er nogle værktøjer, som man kan bruge. For eksempel den her, hvor man fjerner nogle af de prikker, man er kommet til at lave. Jeg vil ikke gå så dybt ind i dem lige nu, fordi de er ikke så vigtige, men jeg former lige lidt her. Godt. Så skal vi da også have noget lys og skygge på den her fyr. Starter med det mørke. Det er jo den, jeg foretrækker. Går ned i størrelse. Og sådan der. Sådan her. Husk at ramme inden bords første gang. Det gider den del mig ikke lige nu. Ha. Og vi fortsætter.
så. Det kan godt gå for hurtigt en gang imellem. Ta-da! Og bare lige for at lave sådan lidt ekstra futlihut. Det blev ikke der, vi skulle bruge. Så bruger vi den her. Og så giver vi den lige lidt Det er meget lavpraktisk, hvis vi kan kalde det det. Det er ikke stor kunst. Til gengæld giver det en god effekt. Sådan der. Og intet lys. Giver skygge. Jeg siger lyde. Jeg må faktisk godt være lysere. Det jeg mente var intet mørke uden lys. Det bliver lidt nærmere. Så. Og den får også lige lov til at have lidt lys hist og her. Og lille træ. Og det er jul, jo. Så derfor går vi tilbage. Laver et nyt lag. Låser det første. Og så skal der være sne på. Selvfølgelig skal der være sne på. Så vi laver lige nogle dudlihutter her. Og jeg kan se, at dem vil jeg faktisk hellere lave med blyanterne. Så. Sne. Og vi skal bruge lidt længere herhen, så. Og der skal der også være lidt nede mellem rødderne, selvfølgelig. Skal vi ikke også lave lidt skygge på den?
dukker. Så er den næsten ved at være der. Ej, og så lige hernede mellem trærødderne, fordi der burde der være lidt skygge. Det havde den ikke lige på noget der. Sådan der. Godt. Og under her. Så. Og så bare lige som sådan en sidste lille ting, låser jeg lige sneen. Så skal den have en skygge, og her der bliver jeg virkelig lavpraktisk. Det bliver sådan en der. Med. Ej, ved du hvad, det gider ikke. Jeg bruger bare en gang. Sådan en der. Og så skruer vi ellers lige ned for... Sådan der. Det var de juletræ. Jeg sætter også lige den her størrelse til det samme som den anden. Og nu har vi to. Skal vi så ikke lige prøve at lave noget sne? Og der tror jeg faktisk, at jeg vil gå ind og bruge gradientværktøjet. Det skal være hvidt. Surprise. Med lidt mere hvidt. Så mere price. Som er lidt gennemsigtigt. Og måske lidt gylden. Ja, vi får lige lidt gyldenhed. Og så skal der lige være lidt... eller en midterstadie her, som jeg tror bliver helt lyst. Og der kan måske være en lille smule med grå, bare så vi får sådan nogle fine små nogle. Godt! Og der har de jo allerede sørget for, at det faktisk er forbløffende nemt. Der er 8 points. Jeg skal have sådan en rigtig blød inderkurve. Sådan, og yderkurven, den skal der bare være sådan der. Bingo bango, fildunko. Velkommen til Snefnug. Og dovenskabling løv. Duplicate. Group. Flyt. Vend på vorangen. Vend på hovedet. Sæt dernede. Duplicate. Group. Flyt. Duplicate, group, flyt. Og så får vi lige lidt ekstra, bare lige for at lave lidt spænding her. Så.
Hej snevær. Og det kalder vi den lige. Snevær. Man får lige tagget jul, hvis nu jeg var i tvivl. Og freeform, det er for lille. Godt. Nej, det bliver freeform, fordi den er for stor til at passe til nogle af de andre. Snevær. Godt. Så nisse på gåtur, grantræ og snevær. Hvad skal vi lave næste gang?